Nu sidder vi jo i et juleinferno, fordi jeg har skrevet en julesang. Hvad er det for noget? Det er et julesang for noget fra 2450. Det kom så egentlig lidt af, at der var rigtig mange fans, der var skuffet over, at vi ikke kunne nå at få vores DVD på gaden til jul. Og så tænkte vi, hvad gør vi? Vi må finde på et eller andet juleoverraskelse. Og så fandt vi på, at vi skulle lave den her julesang. Så har vi ringet til alle vennerne, ligesom, ikke? Og så fik dem at komme herned og hjælpe med. Ja, så det er, man ved jo aldrig med de hoveder, om de dukker op, når man beder dem med. Men det gjorde de. Er der en historie i musikvideoen? Altså, Vinnie og Karina, de er jo kommet ud igen til jul. Og så er der noget julehygge-klippe-klister hernede. Og så er der en sidehistorie, der går på, at Vinnie og Karina går en tur i stormagasinet og stjæler nogle gaver til bedstefar. Vi ved ikke rigtig, hvis bedstefar, men så, i virkeligheden er Lindas farfar, og han er også med i den første sæson af Piger på Prøveløst, altså ham med harmonikaen. Han er blevet lidt gammel, så han ved ikke rigtig, hvad der foregår, når vi kommer og optager. Så det er, han synes, det er meget hyggeligt, vi er der, men han ved ikke rigtig, hvad... Så glædelig jul fra 2450. Hvem er det, der synger det der til sidst i sangen? Ja, altså det er Linda, der synger. Ham, der går amok. Ja, ham, der det går er David. Det er ham, der har... Han kommer med i videoen som Ronny. Ja. Som kommer væltende ind i en nissekostyme og barrøv. Ja, håber vi, hvis han er med på den. Vi har skrevet Ronny på kasketten. Vi ved ikke, om folk kan læse det, men det er Ronny, hvis folk er i tvivl. Så. Det er altid godt at lave noget, hvor man skal forklare, hvad det handler om. Ja, det her er sjovt grin. Men hvad synes I er det hårdeste ved at lave en musikvideo? Jeg synes faktisk ikke, det er så hårdt. Der er så mange ting, man slipper for, ikke? Altså sådan noget med microports og rend med røven, der er ikke, altså, det er så... Det var hårdt i starten, da man fik 2 kroner af DR1, og de sagde, at at lave 40 afsnit, og så stod man herude i januar måned og skulle skifte tøj. Og kamera, man ikke vidste, hvordan det fungerede og sådan noget. Det var sådan, det her det er nærmest bare luksus, jo. Ja, det synes jeg. Altså, jeg kunne forestille mig sådan noget Nick og Jay-video og Basim, og altså, der skulle være sådan noget lækker regn. Det prøvede vi også at lave, når nedtog rammer, men det var en vandkande, så det var ikke det var ikke så, nej, det var ikke så voldsomt. Hvordan kunne I forestille jer, at Vinnie og Karina ville fejre jul? Jeg tror, Vinnie hægter sig bare på Karina. Ja, det tror jeg også. Karina, hun gør sig nok meget... Ej, hun har en mormor. Mormor, ja. Hun går meget op i, at opdragelse, det er fra mormoren, ikke? Ej, har du ikke nogen mormor? Har du ikke dårligt opdraget, har du ikke nogen mormor? Ja. Så det må være mormor, de holder det hos. Og så tror jeg også, hun gør sig umage for at finde alle sine børn. Så de kan være med. Det kunne være meget hyggeligt. Hvor i verden, ja. Også fordi der er nogen, der skal lave maden og sådan noget. Ja, det tror jeg, vi lige gør. Så tror jeg, der er ingen, der spiser det. Eller også spiser alle det og syge til jul næste år. Ja. Værsgo!